Hvem har forkørselsret her? Hvem har forkørselsret her? Du har forkørselsret i dette kryds. Du har forkørselsret i dette kryds. Skift kørebane efter dette kryds. Skift kørebane efter dette kryds. Chaufføren kørte ud i overhalingsbanen og accelererede. Chaufføren kørte ud i overhalingsbanen og accelererede. Jeg blev lige overhalet af en politibil. Jeg blev lige overhalet af en politibil. Politibilen accelererede. Politibilen accelererede. Gaffeltrucken accelererede. Gaffeltrucken accelererede. Jeg kan betjene både en gaffeltruck og en paletløfter. Jeg kan betjene både en gaffeltruck og en paletløfter. Han kan betjene en el-palleløfter. Han kan betjene en el-palleløfter. Min bedstemor kan godt betjene en computer. Min bedstemor kan godt betjene en computer.